Evil kids. Hej Lars. Hej. Oj. Anker. Lars, du skal også have blomster på hovedet. Lars skal have blomster på hovedet. Lars. Og Lars flygter. Anker kommer tættere på. Tættere på. Lars flygter lidt mere. Anker kommer tættere på. Lars flygter. Lars flygter. Ankeren stopper lidt op. Stopper lidt op. Hun tænker lidt om, og Lars har forspringet. Ja. Og jeg tror, ankeren kan op. Nej. Lars kujonen går derude. Og er i vinterstemning. Stadigvæk. Vinterstemning. Men Anker hælder ind på ham. Hun vil ikke forlade de sikre sommerareal. Hvor var han der? Lars gemmer sig bag ved et træ. Hans camouflageevner er ikke særlig gode. Anker har våget sig ud. Hun har snart fanget ham. Hun hælder ind på ham. Når Lars at få lige så mange blomster på dig, som Anker har. Det er ikke til at vide. Vi kigger med. Nej, Lars er for hurtig. Og han laver en slippe væk manøvre. En meget sofistikeret slippe væk manøvre. Og nu er de begge to væk. Ingenting at kommentere. Det var Anker. Anker ses blandt mærkelige mennesker. Kigger meget koncentreret efter Lars, som ikke er til at se. Der var Lars. Lars kommer op ad ved hjørnet lige om lidt. Der var han. Derude går Lars. Og der kommer Anker. Og hun kommer. Og hun prøver på højde. Og vinder. Der går Lars. Og der kommer Anker. Og det er igen meget tæt løb. Offentlig nøgenhed. Lars løber. Og Anker kommer haltende bagefter. Overfald! Men han får nogle blomster på hovedet. Har du gjort? Lars har stadig blomster på hovedet. Du har blomster i håret. Hvor er du sød. Smil til kameraet. Stort sommersmil. Kom nu. Stort sommersmil. Lars. Stort sommersmil.